Gaming Podcast. Peace. Hej alle sammen, det er Harmon her, og i dag så er vi tilbage med Gaming Podcast her. Og den her gang, der har vi 14, Kill Bill 14, aka Chris med her. Så sig hej Chris. Hej alle sammen, glad for at være med. Ja, jeg har nogle spørgsmål. Ja, helt sikkert, men jeg er glad for, at du er med til det her. Jo, mange fordi tak for invitationen, ja. Jamen, det var så let. Jeg har i hvert fald nogle spørgsmål, som jeg håber, du vil svare på i hvert fald. Jeg skal gøre mit bedste. Så det første, det er jo nok det obvious. Hvem er du egentlig, og hvad for nogle YouTube-videoer laver du? Jamen, jeg hedder jo Christian Holm, og jeg har lavet YouTube-videoer siden 2011. Det er lidt svært for mig selv at tro, men den er god nok, så jeg er lidt en gammel hund. Og jeg laver egentlig videoer fokuseret på spilmediet, fordi det synes jeg, der er vældig interessant. Det er min... Ja, jeg synes, det er det mest interessante medie, og så tænker jeg, jamen, man kan da godt lave YouTube-videoer, hvor man sidder ned og spiller og kommenterer samtidig de her let's plays. Så det er egentlig lidt det, jeg går og laver på YouTube. Ja. Nu kan jeg så se på din YouTube-kanal, at du har lavet 1878 videoer. Og det er altså sindssygt mange i forhold til, når det er dansk YouTuber. Ja. Så jeg tænker bare, hvorfor har du så lavet så mange videoer? Altså, hvad er grunden til, at du bare uploader gameplay-videoer? Jamen, det kommer jo lidt af min inspirationskilde, og jeg ved ikke, om jeg har afsløret det her før. Det kan godt være, at du får en exclusive. Det er meget muligt, men ja. Min inspirationskilde, det var jo ham her, Seamus, fra udlandet, der går på YouTube som SSOHPKC. Jeg ved ikke, om I kender ham derude, men jeg så i hvert fald, at han satte sig også ned, optog, mens han spillede spil og snakkede, og der var egentlig ikke så meget ekstravagant over ham. Han formåede bare at være et sarkastisk og ironisk røvhul, og så have det sjovt sammen med venner eller alene, mens jeg sad og spillede. Og så tænkte jeg, det lyder rigtig interessant, og det passer også lige med, at det var på et tidspunkt i mit liv, hvor at jeg ville tage kontrol over det. Og så tænkte jeg, nu starter jeg min kanal op. Og så kørte det ligesom derfra. Og hvad hedder det, hele den her idé med let's plays og sådan noget, det er essentielt set noget, der passer rimelig godt til mange uploads. Og ja, jeg har også fået anklager om spam eller sådan noget. Det ved jeg ikke, om du vil være enig med dem i. Og at jeg bare spammer videoer ud, det synes jeg ikke helt selv, fordi hver enkelt video er jo anderledes fra den sidste. Men igen, man kan godt få de anklager nogle gange. Og ja, hvis jeg sidder og optager i 2-3 timer, jamen så er der jo rigtig meget materiale i de 2-3 timer. Så derfor cutter jeg det op i bidder og sender det ud til folk, der forhåbentlig vil finde det interessant. Ja, det er også interessant, fordi at netop du uploader så mange videoer, og umiddelbart så er det også, som du, jeg kan huske i hvert fald, du siger i en af dine videoer, at du ikke ligesom behøver at se alle videoerne med det samme. Det er jo sådan, man følger jo sit eget ligesom tempo med at se videoerne. Selvfølgelig. Og umiddelbart så skal man heller ikke forvente, at jeg tror heller ikke, du forventer, at folk bare ser alle de der videoer, du har lavet jo. Nej, overhovedet ikke. Der er noget for enhver smag forhåbentlig. Ja, netop. Og det er også det, jeg synes, der er godt ved din kanal, fordi at en af de ting, jeg synes, det er, at, du uploader nogle typiske gameplays, sådan noget som, sådan nogle typiske spil, Hitman og sådan noget, Call of Duty og sådan noget der. Ja, netop. Men der er også nogle andre gameplays, du spiller, for eksempel Rosugun, for eksempel. Nå, ja. Ja, jeg ved ikke, om jeg udtaler det rigtigt, men... Rosugun, ja. Det er Rosugun. Lidt en speciel sag. Ja, netop. Og så var der også den der Loneliness, tror jeg den hed, hvor at det var sådan et online-spil, og så snakkede du lidt omkring det i din Chris Talks, tror jeg den hed. Ja, det er mere sådan en vlog, hvor jeg lige sætter mig ned og desværre nogle gange viser mit grimme ansigt og snakker om, hvad jeg lige tænker om spil, eller hvad jeg nu ellers lige går og snakker om. Det er igen det der med, at jeg prøver at have noget personlighed i mine let's plays, men andre ser og dem i kommentarfeltet som super herlige mennesker, når de dem der kommenterer på mine videoer, det er jo de vil gerne vide mere om mig, så derfor må man ligesom prøve at få en eller anden form for balance. Jeg ved ikke helt, om jeg opnår det, men der er altid plads til forbedring nogle steder. Ja, helt sikkert. Men jeg kunne i hvert fald godt være interesseret i at se flere af de her unikke spil, som du prøvede på at spille og som kommenteret på, i stedet for at du også spillede kun. Det er så bare personlig mening, i stedet for at du for eksempel kun spillede Hitman Absolution og så Call of Duty for eksempel, fordi der findes der jo forvejen. Ja, så det er jo sådan, det synes jeg i hvert fald var interessant at se. Der er for eksempel et spil,
gratis spil på Steam, som hedder Only If. Jeg ved ikke, om du kender til den. Only If. Jeg Ja. mener godt, jeg mener, jeg har set noget om det. Det er mit personlige yndlingsspil, fordi at det er sådan rimelig kort også. Og så er det, at den er faktisk drager spilleren med ind i historien i forhold til, for eksempel, altså nogen vil måske argumentere imod det, men jeg synes personligt, at Only If gør sådan, at man bliver draget mere ind i spillet, selvom det måske ikke er så virkelighedsnært som sådan, men det er stadigvæk en måde, hvor jeg synes stadigvæk, at den drager en ind i en historie, og hvor man ligesom føler som om, at man er ind i spillet agtigt, i forhold til for eksempel Call of Duty, og så står man der og skyder rundt. Det føler jeg ikke sådan mig-agtigt, når jeg spiller spillet. Men når man er inde i det her spil her, Only If, så føles det som om, man er flygter fra folk, eller det føles som om, man er høj på et eller andet, eller sådan noget i den stil. Og det synes jeg i hvert fald, folk burde tjekke ud i hvert fald. Det ved jeg ikke. Det kunne du prøve at tjekke ud i hvert fald, hvis jo, du spiller den, det. Jo, den anbefaling vil jeg tage til mig. Tak, Hammer. Det er i hvert fald gratis, så jeg synes i hvert fald, det er interessant at prøve det af. Ja, man kan da altid prøve det. til den pris. Det kan man ja, ikke netop. Ja, netop. Hvad har du så tænkt på? Ja, næste spørgsmål, det var, nu har du jo snakket omkring, hvorfor du uploader konstant, og hvorfor du gør din kanal unik. Men så tænker jeg på, er der andre, udover dem, som du har snakket om nu, som du anbefaler eller ser? Det er et godt spørgsmål. Jeg bliver tit anset som meget kontroversiel, fordi jeg ikke sådan aktivt prøver at søge ind i det her danske YouTube-fællesskab, som der bare sådan generelt set er med alle de her store danske YouTuber, og jeg er sikker på, at de alle sammen herlige mennesker, men altså nogle gange så må jeg bare lige skilte ad med, hvordan det er med menneskerne, og hvordan det er med, hvad er det, business side på den front der, så jeg ser desværre ikke så mange danske YouTuber. Det betyder ikke, at jeg ikke har samarbejdet med nogen. Hvad er det, jeg fik meget god respons på mine videoer med Søren Michael og Lasse med Hatten, som nu kalder sig Lasse Vestergaard i dag, da vi lavede co-op i Ratchet & Clank All For One. Sjov historie, det var også første gang, det var første gang, Søren Michael introducerede mig til Lasse Vestergaard, så det var meget spøjst. Nice. Og jeg kendte selvfølgelig også Søren Michael igennem den tid, hvor vi var tester for Sony PlayStation Danmark. Så det er også meget fint. Og jeg har sådan fået et indblik i det her danske YouTube-fællesskab. Og der er helt sikkert nogen, som jeg kunne finde det interessant at samarbejde med, men det er ikke lige min prioritet lige nu. Så dem, jeg ser lige nu, det er primært dem, som jeg samarbejder med på sådan enten regulær eller uregulær basis, og det er sådan nogen som Oliven.dk, som jeg har lavet nogle Ratchet & Clank-videoer med, og min gode ven Chris Gebis, Christian Hoffmann, som jeg arbejder sammen med på GameTest. Og han har også sin egen YouTube-kanal, og vi har lavet mange videoer sammen, og han er en rising superstar, så det er de anbefalinger, jeg lige kan sende ud PC. Og alle de her, vi snakker om nu, de kommer selvfølgelig ned i beskrivelsen, så folk kan tjekke dem ud. Hvis du har brug for hjælp til links til de her glemte eller gemte perler, så siger du bare til. Ja, men helt sikkert. Altså, du kan lige sende en liste af alle de, du gerne vil anbefale at se i hvert fald. Det kan du lige gøre. Ja. Fordi der er sådan en anden person, udover Oliven.dk, som du snakker om. Det var Mr. Elite.dk. Jeg ved ikke, om du kender til ham. Jo, jeg kan godt. Jeg har faktisk set eller hørt dit afsnit med ham, hvor jeg kunne ikke lade være med at grine, da jeg blev nævnt. Ja, mest fordi, at I laver netop de samme videoer, eller ikke samme videoer, men I laver faktisk, din her... Ja. Men jeg laver den her konstante upload, eller jeg ved ikke, om man kan kalde det konstant, men ja, konsistente upload. det kan man kalde det. Men jo, altså, I laver de her samme type videoer her, og det synes jeg er ret fedt nok, at Stars Android, bare dig for eksempel, der laver ja, de her klart. Gameplays her. Det er jo godt for seerne. Altså, jo flere der er, der laver godt indhold, det er jo godt for dem. Det sjove med Elite.dk, det var faktisk, at jeg opdagede ham for måske et år eller to siden, og så tænkte jeg sådan, okay, vi minder meget om hinanden, og jeg så nogle af hans videoer, og han var faktisk rimelig god og sådan noget, så jeg tænkte sådan, okay, ham kan jeg sådan have som sådan en sådan friendly competition, fordi vi minder så meget om hinanden, så jeg kan prøve at levere endnu bedre indhold, bare med det der mindset, at jeg skal være den bedste, jeg kan være, så han er super awesome og sådan noget, så det er bare sådan lidt friendly competition, og måske kan det være, at jeg kontakter ham en dag, det ved jeg ikke. Det vil være sjovt at se en samarbejde mellem jer to i hvert fald. Sure, sure.
Men umiddelbart så kan jeg i hvert fald se på MrElite.dk side eller videoer der, at han har lavet 1600, så der er sådan cirka 200 fra, så lige nu fører du på videoer. Yes! Men Endelig! han har så 12.000 subscribers, så det er Ja, sådan okay. Så lidt. vinder han den gang. Ja, netop. Men altså, det er jo sjovt nok at se, at folk de anerkender hinanden på den her måde. Det er fedt nok. Men apropos de her danske YouTubere og sådan noget her, så ved jeg ikke, om du har hørt om de her Maze og Splay, YouTube-netværk, der er. Jo, jeg har godt fulgt med i dem. Du nævnte faktisk Gonzo, var det ikke Ja. også? Det, Jo. den havde jeg ikke hørt om før nu. Nej, okay. Det var for eksempel sådan nogen som, hvad nu hedder, Robin Kaya, og, nu kan jeg ikke huske, hvad Ryan han from hedder. Danmark. Og Brian, ja, netop. Eller Nu kan jeg ikke huske, hvem XD der var inden. Gaming, ja. Jamen, ja, netop. Alle de her personer var med i den her Gonzo her, fordi de skulle lave sådan en YouTube-samarbejde ting. Ja. Og hvad synes du umiddelbart om dem? Jamen, jeg har ikke set så mange af deres videoer til at danne sådan et komme frem til en endelig konklusion, men jeg synes da, at i forhold til deres målgruppe og i forhold til deres præmis, så gør de da et fint stykke arbejde. Det er ikke noget, der interesserer mig som seer, når jeg lige sætter mig ned og lader være med at tænke som en YouTuber, bare tænke som en seer. Det er ikke noget, der interesserer mig, og det er heller ikke nogen, jeg kunne tænke, at et samarbejde med dem, det vil resultere i gode videoer for begge målgrupper. Så de skal bare fortsætte med at gøre deres, det synes jeg, der er super fint. I forhold til Gonzo, så virker det. Det ved jeg ikke. De har i hvert fald taget fat i toppen af de her danske, hvad hedder det, gaming-relaterede YouTubere. Så det synes jeg selvfølgelig, der er meget fint, og det virker da til, at der er ekstremt stort fokus på Minecraft. De har vist også deres egen server, sådan Gonzo Craft eller noget af den stil. Ja, det mener jeg også, de har. Og det er også sådan, altså de går jo efter, hvordan det hedder, den her børnemålgruppe her, som er jo dem, der primært spiller Minecraft. Så det giver god mening at få seerne ud fra det i hvert fald. Og nu kan man så lave, nu kan du så tillade dig at lave et plug her til dit eget jo, som det hedder Game Test, som du også har lavet på et tidspunkt sammen med andre. Ja, Er altså, det ikke? jeg laver det sådan set stadigvæk. Ah, okay, det gør du Det, stadig. ja, der, det er bare ikke, vi kan bare ikke have en produktion hver dag, fordi det er jo, vi laver jo tv-program, så på den front. Men ja, altså, hvis der er nogen, der er interesseret i gametest, så, det ved jeg ikke, må jeg plukke, eller hvad? Ja, det er derfor, jeg Okay. siger, at du gerne må snakke om Okay, dem. jeg skulle lige være sikker nu. Jeg begynder at blive lidt flov over, at jeg Nej, sidder og overhovedet selv ikke. reklamerer, men i hvert fald, hvis I er interesseret i dengang, at jeg prøvede at lave spilanmeldelser efter min tid hos Sony PlayStation Danmark, og jeg så tænker, hvor er dine spilanmeldelser henne på din egen kanal? Well, det kommer der måske en dag, men lige nu der er jeg mægtig glad for at arbejde hos GameTest i 3-4 år. Og jeg kan i hvert fald anbefale at gå ind og tjekke dem ud. GameTest Danmark hedder vi på YouTube. Der var lidt problem med en tidligere YouTube-kanal, så vi startede på frisk, men vi har været i gang i halvanden to år på den her aktuelle kanal, GameTest Danmark. Så hvis I kan lide det, jeg laver i forhold til spil og anmeldelser, kritisk og sjove ting en gang imellem, så prøv at kigge der. Jeg har også altid haft lyst til at være sådan en game-tester, eller spiltester, eller bare generelt en anmelder også. Det gjorde jeg også for lang tid siden, men det var sådan noget cringy-agtige video, hvor jeg sådan optog et tv-skærm i stedet for at capture det og sådan noget der. Men jo, jeg har prøvet altså at lave sådan nogle anmeldelser før, men det var ikke særlig sjovt. Det var ikke sådan særlig godt lavet. Men er det ikke også Men interessant, fordi du har været på YouTube i ufattelig lang tid? Det er jo. jo helt crazy at tænke på. Du er gået igennem så mange faser i forhold til din kanal. Jamen det har jeg virkelig, altså, og det er også derfor jeg beholder min video den første video jeg lavede. Det er Ja, den første video jeg lavede. det kan jeg virkelig også godt lide. Det er et dejligt arkiv her. Netop, og det er sådan et sjovt arkiv, hvor man tænker, jamen jeg har lavet den her video her, og så tænker man, jamen jeg lavede den her på den her måde her, og nu har man sådan udviklet sig igennem rigtig lang tid. Og jeg kan huske, at Brian from Danmark, han lavede ikke gameplay video dengang. Nå, Jeg nej. har faktisk stadigvæk den shout-out video jeg lavede for rigtig mange år siden, hvor dengang han hed Brianovich, hvor at han lavede Nå. sådan nogle vlogs og rap videoer og sådan noget der. Hold da Og det er sådan, og jeg har og de optagelser er stadigvæk på min gamle shout-out video. Og jeg op. synes det er synd for Brian from Danmarks side af, at han har ligesom slettet den. Selvfølgelig er det hans egen holdning, men Nå. jeg kan godt lide de der vlog videoer han lavede. Ja, okay.
En cool Men nok. ja, hvis folk har lyst til at se de gamle shout-out-videoer, så kan I godt se dem på min kanal, hvis det skulle være. Ja, fedt. Men yes, nu skulle det fedt nok. Så, i det sidste spørgsmål, det er ultimative spørgsmål. Hvad Oh. er din yndlingsspilgenre og spil? Fordi nu har du spillet så mange spil, så der må være et eller andet, du tænker, det er det verdens bedste spil, eller et eller andet. Ja. Eller yndlingsspilgenre, måske. Well, Også. min yndlingsspilgenre og yndlingsspil, det er nok lidt adskilt, men jeg må nok sige, at min yndlingsspilgenre er forholdsvis nem, fordi jeg har altid været stor fan af fighting-spil, da jeg var mindre. Altså, min obsession med videospil startede primært med PlayStation 1-maskinen og Tekken 3, så der kunne man jo godt forestille sig, at jeg endte op der, hvor jeg gjorde i dag, på baggrund af det. Altså, det er jo bare en fantastisk start på ens gamerliv. Så fighting-spil er et meget godt bud, men de seneste par år, så er jeg blevet ufattelig glad for den her subgenre af character action i form af Devil May Cry, Bayonetta og Ninja Gaiden og de her rigtig stilfulde actionspil, hvor at inputs de er knivskarpe, og man ligesom skal imponere folkene bag spillet ved at yde sit bedste og konstant være stylish som bare ind i helvede. Og der er nogle af favoritterne jo nok Devil May Cry 3 og på nogen måde 4, men det blev aldrig rigtig færdiggjort. Det er sådan et halvfærdigt spil. Det er sådan lidt underligt. Men det er sådan lidt pinligt, fordi for nogle år siden kunne jeg jo sagtens sige sådan noget med, ligesom mine favoritvideoer på min kanal, sådan noget som God of War og sådan noget, jeg er utrolig stolt over. Så kunne jeg også for nogle år siden sige, jamen God of War, det er mit yndlingsspil. Men det er igen også det lidt sådan, hvad skal man sige, overfladisk og simpelt svar. Så et af mine favoritspil lige nu, som jeg lige kan komme i tanke om, det må nok være Ghost Trick til Nintendo DS-maskinen. Og det er et bizart valg, det ved jeg godt, men ja, det spillede jeg for et år eller et andet siden, og det har bare imponeret mig gang på gang. Ej, det kunne være fedt nok. Har du erfaring med sådan et puzzlespil? Man skal opklare sin egen død. Mysterium. Murder mystery. Nej, ikke umiddelbart. Altså, jeg kender godt til krimi spil, for eksempel L.A. Noire, for eksempel. Men umiddelbart så har jeg ikke sådan umiddelbart spillet puzzlespil, udover Tetris eller noget i den stil. Altså igen, det sjove er med for eksempel Only If-spillet, det er, at den ikke er sådan en typisk shooter, det er ikke en typisk adventure RPG, det er ikke nogen genre som sådan. Nej. Man kan godt kalde det for en psychological horror, men det er ikke engang Åh, ja, det er horror. også en god genre. Silent Men det er Hill ikke 2 og sådan noget, ja. en, ja, men det er ikke engang i Fremragende den genre. stil. Det er det, der er interessant ved det, for det er sådan en genre for sig selv, hvor det Ah. bare handler om at opleve det. Der er for eksempel Journey-spillet, Åh hvor ja, det bare det er handler også. om at opleve. Det fik jeg endelig spillet. Det kan man også se på min kanal. Det var sådan, jeg fejrede, at jeg flyttede hjemmefra. Det er fremragende spil. Ah, kan ikke sige nok godt om det. Men jeg kan også kun være enig, altså sådan noget som Journey, det er sådan et mega fedt spil, og der er det Only If, det er sådan også en form for spil, hvor man bare lader spillet køre af sig selv, fordi at man drager, det er ikke så ligesom Stanley Parable, hvor man selv skal ligesom bestemme beslutningerne, men det er spillet, der tager beslutningerne for en, og Okay. så er det, at der er en historie bag det, og så prøver man i samtidig i sit eget hoved tænke, jamen hvorfor gør jeg det her, hvad sker der her, og hvorfor er det, der sker for mig-agtigt, og det er der ingen svar på overhovedet. Lige pludselig til sidst, så sker der noget spoiler, som jeg ikke vil afsløre. Men det bliver mindfucket til sidst, og det er der, jeg synes, der virkelig er det der prikken over i'et. Og det er mega fedt, og det er derfor, jeg synes i hvert fald, folk burde prøve det. Og sådan noget som Journey også, ja, det er også noget helt klart, jeg vil anbefale. Og folk spiller, hvis de er til sådan noget adventure-agtigt spil. Så ja, nu er det sgu fedt nok, at du er interesseret i de type spil i hvert fald. Det har jeg ikke Ja, hørt før. altså jeg er åben over for alt, men man har jo helt klart sine favoritter, så man er jo lidt påvirket af det på den måde. Ja, Og det er så, rigtigt ja, så havde vi selvfølgelig også DMC, Devil May Cry rebootet. Der kan jeg ikke andet end blive skuffet. nok. Jamen sådan er Man må det. sgu håbe, de der stilfulde actionspil, de gør et comeback, men så har vi jo de der Platinum Games, som laver mange af dem. De Jeg der synes, det er crazy sjovt, at japanere. ja, det er rigtigt nok. Altså, der var for eksempel det der med, at Silent, yes, som du selv sagde, Silent Hill, de er sådan blevet lort nu, og det blev cancelled og sådan noget shit der. Men det fører mig til noget andet faktisk, fordi Kojima havde jo gået væk fra Konami og sådan noget der, så har du set E3 og set den nye trailer til den? Ja, Til den Death nye Stranding. Kojima?
Ja, Death Stranding. Ja, jeg har fulgt med i E3. Det var spændende. Ja, okay. Og Death Stranding, det... Well, når man tænker over, at han stadigvæk ikke, eller ham og hans nye Kojima Productions hold, stadigvæk ikke har fundet en spilmotor, altså den her spil-engine, til at bygge deres spil omkring. Så det her, det er mere sådan en concept-trailer. Det forstår jeg ikke lige. Måske de lige skulle have valgt en engine først, og gået videre med produktionen der, men hey, det var et episk moment for at lyde så teenage-agtigt, som jeg kan på E3. Ja. Jamen, sådan havde jeg det også, og det er sådan... Jeg har også den der fornemmelse, at jeg ikke helt ved, hvad jeg skal forvente af det, fordi det er sådan et virkelig mærkeligt spil. Eller hvis det skulle være et spil på det der. Og jeg kan ikke forestille mig, hvordan spillet skulle blive bygget op, hvor at, nu har du så set traileren jo, hvor man ser Norman Reedus, han står nøgen med en baby i hånden, og der kommer nogle mænd op deroppe, hvor stranden der er, og så tænker man, hvad er meningen med det der? Hvorfor? Hvad er symbolikken af alt det her? Det er Norman Reedus with a fetus, som de siger. Ja, det er op. Oh. Det er sådan, jeg ved ikke helt, hvad man skulle forvente af det, men jeg glæder mig til at se, hvad der kommer til at blive af det. Ja, uden tvivl. Han er en spøjs fætter, ham Kojima. Men umiddelbart, så har jeg ikke flere spørgsmål, men jeg ved ikke, om du har noget, du gerne vil sådan noget at snakke omkring, eller noget, du gerne vil plukke, eller et eller andet, du gerne vil sige, eller sige dine meninger omkring. Jamen, det ved jeg ikke, altså, jeg er jo ikke rigtig inde i det der danske YouTube-fællesskab, jeg... står lidt for mig selv, fordi det tænker jeg, det der føles rigtigt lige nu. Så jeg kan ikke rigtig kommentere så meget på, hvor det går hen af, men jeg håber da, at selvom der er mange problemer med noget YouTube-drama og nogle systemer inden for YouTube, og man ikke altid får besked om dem, man subscriber til, at der er kommet nye videoer ud, så går det lidt tabt nogle gange. På trods af alt det, så håber jeg, at vi her i Danmark stadig kan fortsætte med at levere habilt, specielt, unikt og fascinerende indhold til dem derude, der er interesseret. Så det er egentlig bare det, jeg håber fremadrettet. Og ja, så skal jeg nok komme tilbage til at lave flere videoer, lige så snart jeg får styr på mit shit. Jeg skal have en ny computer og alt muligt. Så ja, det er egentlig bare det, og så håber jeg jo selvfølgelig, at der kommer godt indhold fremover. Jamen, der var vist ikke mere fra min side af, og jeg synes i hvert fald, det var fedt nok at have et interview med dig. Jo, jeg ved godt, det var måske en halvkort en, men forhåbentlig vil du gerne være med til nogle andre, som med nogle andre YouTuber måske. Det vil jeg rigtig gerne. Det vil jeg rigtig gerne, ja. Jamen, der er ikke så meget mere at sige til det. Tak fordi du ville komme med. Jo, mange tak fordi jeg måtte være med. Det var en ære. Kommentatorboy, det er jo legendarisk. Legendarisk, ej. Ej, nu smiger du mig, det skal du ikke gøre. Jeg skulle lige nå det her til sidst. Ja, tak for det. Men uanset hvad, så vil jeg sige i hvert fald, subscribe til, eller abonner hedder det, til Chris Kilbel 14, Kilbel 14. og alle de andre, vi har snakket omkring. Og så håber jeg i hvert fald, at I har nyt den her podcast her. Og faktisk noget nyt her, det er, at jeg sætter en link til MP3-filen, på min hjemmeside nede i beskrivelsen, som I kan tjekke ud. Så hvis nu I gerne vil bare høre den på mobilen eller sådan noget der, så kan I gøre det i hvert fald. Og så download den derfra, i stedet for at I skal rip den fra YouTube af. Cool. Yes. Så det var vidste det. Jeg vil sige tak for, at folk I ser med her, og tak for, at du kom med igen. Nu har jeg så sagt det igen. Men så det var vidste det. Yep. Så vi ses til næste gang. Kan du så sige hej også? Hej. Hej. Oh shit. Fuck, hvorfor stoppede jeg? Hvis I vil se mere, så husk at abonnere, og husk at lide din video.